Jeg har været medlem af flere forskellige datingsider i tidens løb, og jeg ofte så tænker på det påfaldende. Alle de superlativer, som de fleste kvinder bruger om sig selv, og som er genganger simpelthen, altså de, du ved, med begge ben på jorden og med ben i næsen og så videre og så videre. Og derfor så har jeg lavet denne her remse, hvor jeg har brugt de ord, som går igen og igen i de fleste kvinders profiler, og sikkert også i de fleste mænd. Så her kommer den. Superlativer, som de fleste kvinder på dating generelt bruger om sig selv for at fremhæve sine gode kvaliteter og egenskaber. Om hvor aktive, alene, almindelige, alvorlige, badmintonspillende, buttede, danseglade, dybe, eftertænksomme, empatiske, energiske, feminine, fintfølende, fornuftige, fraskilte, friske, frodige, følsomme, givende, glade, golfspillende, handlekraftige, harmoniske, hjælpsomme, humanistiske, humoristiske, humørfyldte, hyggelige, impulsive, imødekommende, intelligente, klassiske, kloge, kreative, kærlige, lattermilde, ligefremme, livlige, livsglade, livsnydende, livskloge, loyale, lyttende, medfølende, milde, modne, moderne, motionerende, muntre, naturlige, normalvægtige, nysgerrige, omgængelige, omsorgsfulde, optimistiske, pligtopfyldende, positive, præsentable, rejseglade, romantiske, rolige, rummelige, rørlige, sanselige, selvstændige, seriøse, sjove, sjælfulde, slanke, smilende, sociale, spontane, sportsudøvende, sporty, stille, søde, tennisspillende, tilfredse, trofaste, udadvendte, ungdommelige, varme, velfungerende, velholdte, velorienterede, veluddannede, velsoignerede, vidende, voksne, ærlige, åbne, med mod på livet, hjertet på rette sted, fingeren på pulsen, begge ben på jorden og i den bedste alder I er. For er sandheden ikke en ganske anden? Med alle de skjulte sider, som de fleste af os, MK, også indeholder i større eller mindre grad, som stort set ingen nævner med et eneste ord. Alkoholiserede, arbejdsløse, asociale, bagtalere, barnlige, bebrejdende, bedrevidende, blinde, bedrøvede, brystopererede, bøvsende, serudrygende, dampende, demente, dumme, dovne, egocentriske, egoistiske, eneboere, energiforladte, ensomme, ensidige, fatsvage, fede, festaber, fladpandede, frigide, følelseskolde, gamle, gigtplade, glemsomme, grimme, halskaldede, handicappede, hasryger, henholdende, hensynsløse, hjerteløse, hofteopererede, hormonsvingende, hovmodige, hykleriske, indadvendte, illoyale, irriterende, invalide, jaloux, kedelige, konservative, kritiske, kolesyge, kronisk syge, kræftramte, medicinmisbrugere, middelmådige, mistænksomme, modbydelige, morgengrimme, nedrige, overfladiske, overmedicinerede, overvægtige, parfumerede, pruttende, psykisk syge, pyntesyge, rengøringsvanvittige, rodehoveder, rollatorbrugere, rynkede, rødvinsdrinkere, røvslikkere, selvfede, selvglade, senile, sindssyge, tjuskede, skærmeafhængige, sladdervogne, sløve, småfede, smålige, småtossede, snorkende, snæversynede, sportsidioter, sure, svagtseende, tankeløse, tv-misbrugere, tyndhårede, ubetænksomme, udeltagende, uduelige, ufølsomme, uhumoristiske, ukærlige, ulykkelige, unaturlige, uomgængelige, upraktiske, useriøse, usexede, usunde, utålmodige, uærlige, vrantende og øldrikkende med hængerøv, hængepatter, hæmorider, overknuder og uden hjertet på rette sted, uden begge ben på jorden, uden ben i næsen og slet ikke i den bedste alder med det ene ben i graven. Ah.
Hvad siger du så?